du har lavet mad i regnecentralen, så husk at rydde op efter dig selv. Du er ikke hjemme med mor og far. Mor havde været skuffet. Husk at gryder og pander og ting af træ og til knive for blokken, de skal tages i hånden og selvfølgelig lægges på plads. Resten, det kan ryge i opvaskeren, hvis der er plads. Ellers så er det også i hånden. Husk at tørre bordpladen af. Og husk at tage håndvask. Så er det klar til den næste.